har vi fået fisk, og det begynder vi med nu. Hej. Vi skal nok putte lidt flere i, skat. Nej, vi putter det ikke. Åbn den oven, ikke? Hold da op. Ved du også nogle, Lisa? Det er sjovt. Det ligner små chokoladekugler, de får. Se, hvis de hopper op i mig. Ja, det så vi nogen, der gjorde derovre. Der lavede vi den. Prøv at smide nogen ud sådan her. Prøv at holde op. Kast op luften. Nå, og vi Ja. Hej, skat. Er der ikke nogen fisk herovre? Jo, de kommer der. Men Eller prøv at se her, du har puttet lidt i her. Hvor meget det kommer nu? jeg tænker, en er ikke nok så. Se. Se her, den kan næsten have op til mine fingre. Vi skal have nogle fløde i, skat. Det stopper her. Nej, ja.